Skal vi ud og spille bold, venner? Ja, det lyder som en rigtig god idé. Ja, fedt. Så skal vi lige vel efter mig. Okay. Så, den er vej. Hov, hvor er de henne? Altså, mit navn det er Pedro, og jeg har fødselsdag i dag. Og jeg troede, jeg skulle spille bold med mine zombie-venner, men nu er de bare gået, og jeg troede, jeg skulle have en fødselsdagssang, og hvor tavlig. Nu går jeg herhen. Jeg er lidt ked af det. Så, er I klar også, jer? Ja, fang bolden, tag bolden. Men prøv lige at vente lidt. Og ja. Hvad? Jeg synes, var det ikke noget med Pedros fødselsdag, var? Jo. Nej, nu har jeg dårlig samvittighed. Vi skal da finde ham, så vi kan synge en fødselsdagssang for ham. Det er rigtigt. Ja, jamen kom, lad os da finde ham. Ja. Og jeg har fødselsdag i dag, og det er Pedros fødselsdag, det er mig. Og jeg kan ikke finde mine venner, og jeg vil så gerne have en sang. Hvor er de mon henne? Her. Der var der en. Og her. Der var min lægeven. Så kan vi lege læge. Og her. Slimy. Hej med dig. Nu kommer I jo alle sammen. Nu mangler der kun én god zombie-ven. Ja. Og der var du jo. Kom, I er alle sammen inviteret hjem til mig. Kom. Ja, kom her. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pedro. Happy birthday to you. Tillykke med fødselsdagen!